Så er MGA'en lige kommet fra maler, og det ser rigtig flot ud. Det er i dag den 18. december 2014, og døre har været pillet af, og hjelm og bagsmæk. Der kommer nye sæder i, og alle instrumenterne har været pillet ud. Og der er blevet lavet rustarbejde inde bag ved skærmene. Forskærmene er blevet malet separat og monteret igen.